Jeg er Maria Gullager. Du lytter til yoga-podcasten, som er interviews med mennesker, der virkelig har pointer på hjertet. Det handler om, hvordan vi kan blive bedre til selve livet. Rigtig hjertelig velkommen til. Lyden af et bedre liv. En krise er en frygtelig ting. At lade gå til spilde, sådan siger min gæst i dag. Ifølge min gæst er jeg en del af en betydningsfuld trend, der bliver nemlig flere og flere kvindelige selvstændige, og det er kun muligt, fordi vi er trådt ind i et nyt paradigme, en ny bevidsthed om, at vi er nødt til at leve indefra ud af ved at vågne, de faste, rigide former er forældet. Og hvis du står tilbage og tænker, åh nej, det har jeg ikke hørt noget om, så har du altså lidt tid endnu til at komme over tørskoet. Den næste times tid har muligheden for at begribe, hvad min gæst mener, når hun siger, den nye type virksomhed, den nye ledelsesstil, er båret af feminine værdier. Udsendelsen i dag skal handle om, hvorfor fremtiden er feminin. Velkommen til dig, Kirsten Stengevad, som er alt muligt, blandt andet forfatter til bogen Fremtiden er feminin. Og du arbejder og har arbejdet i lang tid med feminint lederskab og lederudvikling. Så velkommen til yoga-podcasten. Tusind tak. Dejligt at være her. Ja, så spændt, fordi jeg jo har læst din bog, hvor du taler om et nyt ledelsesparadigme, en kraft, der er ved at blive vagt, og du skriver, at de her ledere har feminine holistiske værdier og bruger yoga, meditation og fællessang for at nævne nogle af de her ældgamle metoder til at finde en intelligens, som vi altså ikke har adgang til, hvis vi bare dyrker fornuften. Fordi de er ambitiøse karrieremennesker, så altså ikke fordi de vil noget andet, men fordi de vil være ambitiøse og udfolde deres business. Så jeg kunne godt tænke mig lige at starte med at læse op fra din bog, så man forstår, hvad det vil sige, det her med femininitet. Altså det er side 132 i e-bogen, jeg ved ikke, hvad der er rigtig, men det er starten, der står sådan her. I industrialderen levede vi primært ved at gøre, parentes yang, ikke ved at være, parentes yin. I innovationsalderen er det omvendt. Smag for eksempel på disse nøgleord, kreativ, konstruktiv, helhedsorienteret, empatisk, fleksibel, initiativrig, ansvarlig, resultatorienteret, visionær, bevidst. Det er ikke noget, man gør, men noget, man er. Kirsten Stendevad, vil du love mig, at fremtiden er feminin? Fordi når jeg læser de her ord, så har det jo også at gøre med altså at være autentisk, som du skriver senere hen, at få skrællet lagene af, så man kommer ud af det tillærte og ud af de her kultur og forskellige mønstre. Kan du love mig, at fremtiden er feminin? Jeg kan ikke love dig det, fordi det afhænger af dit eget og andres lederskab. Men jeg kan sige til dig, at der er rigtig meget, der peger i retning af, at fremtiden er feminin, simpelthen fordi den er nødt til at være det. Fordi lige nu er der en ubalance til yang-siden. Altså, vi skal måske lige gøre klar for dem, som ikke sådan er helt hjemme i yin og yang. Ja. Som jo også defineres meget forskelligt alt efter, hvem du spørger. Men altså, hvis vi nu sådan, yin og yang er for mig at sige, de to kræfter, alt i verden, består af de to essenser, der er i alt i verden. Og man kan sige, at yang er karakteriseret som den udadrettede kraft, den udfarende energi, stænglen, der går op ad jorden, og yin er karakteriseret som den mere indadvendte magnetisk energi, månens energi. Månens energi og solens energi kan man sammenligne det med, men altså modningsenergien, procesenergien, værensenergien. Så nogle steder i bogen skriver, at yang er gøren og yin er væren, men der er også mange andre måder at karakterisere okay, det på. Okay, ja. Og det, jeg siger i bogen, og en af mine motivationer for at skrive i bogen, det er, at jeg er en af de mange, som ser på, at vi i mange, mange år, specielt her i Vesten, har haft en ubalance til yang-siden. Vi har tendens til at kun vægte det, som er synligt, det, som er rationelt, det, som er måligt og vejligt, det, som giver synlige, umiddelbart konkrete resultater. Og vi har tendens til at tro, at alt værensarbejdet, altså det vil sige sådan nogle ukonkrete elementer som kærlighed, energi, bevidsthed, intuition,
sårbarhed, kreativitet. Alle sådan nogle elementer er ligesom sekundære, det som man kan måle vejen, de konkrete resultater. Og det jeg siger i bogen, det er, at hvis vi betragter tingene på den måde, så bryder vi en naturlov, der går ud på, at der skal være en balance mellem yin og yang, for at der kan være noget, som er godt for helheden. Og det vi jo ser rundt omkring i verden, både i vores egen verden og i den store verden, det er, at ubalancer, det gør nas. I vores egne univers fører det til, at vi ikke har det særligt godt, at vi har udfred hjemmet, at vi har konflikter, vi har skilsmisser, vi har stressnedbrud, vi har sygdomme. Og i den store verden betyder det, at vi simpelthen er ved at udpine jordens ressourcer, og altså, vi forurener, vi fylder vores have med plastik, vores mad er giftig. Altså, vi er simpelthen ved at slå os selv ihjel ved at sætte den gren over, vi selv sidder på, fordi vi tillader den her ubalance. Så jeg peger på, at mange af de problemer, vi står i, og som vi løser som delproblemer, som i øvrigt også er en del af industrialderens tankegang, at dele alt op i adskilte dele, al den aktivitet, myreaktivitet, der er omkring at løse det her problem, og det her problem, og det her problem, og det her problem. Jeg siger, hvis nu hæver blikket og ser, hvad er det overordnede problem, eller hvad er roden til de her problemer? Jamen roden er, og det overordnede er, det er det samme, det er, at vi har en ubalance mellem yin og yang. Så hvis vi nu fokuserer på at få den balance på plads, så er der ret mange andre problemer, der løser sig i samme hug. Og det jeg siger til erhvervslivet, det er, og det kan vi også bruge som privatpersoner, det er, hvis vi indfører mere af det feminine, hvis vi får mere af den feminine kraft på banen i erhvervslivet, jamen så vil der være masser af problemer, der løser sig i samme hug. Fordi så mindsker vi, og vi forebygger og helbreder stress, vi øger kreativiteten, som vi skal leve af i innovationsalderen, specielt i et lille land som Danmark, som ikke har så meget andet at leve af. Vi bliver fornemmere ved at tiltrække de gode medarbejdere og fastholde dem. Vi får lettere ved at udfolde det talent, der rent faktisk er. Og vi har jo ret lidt at gøre med i Danmark, så vi er simpelthen nødt til at få full monty for alt det talent, der er. Så det løser en masse problemer i et hug, fordi så bliver vi mere konkurrencedygtige, og så får vi bedre råd til velfærd, og så får vi bedre råd til bæredygtighed og sådan noget. Så det er ligesom sådan, det hænger sammen. Så mit budskab i bogen, det er, at vi begår simpelthen selvmord dybest set, ved at ikke have balance mellem yin og yang. Det ville være lige så slemt, hvis vi havde en ubalance til yin-siden. Og det er der også nogle mennesker, som har. Altså mange af de mennesker, som hører yoga-podcasten måske. Mange af de mennesker, som jeg også selv er en del af, som ligesom interesserer os for yin og har meget yin i os. Altså hvis vi ikke er opmærksomme på også at bruge vores lederskab, vores power, jamen så bliver vores idéer ikke til noget, så bliver det bare drømme, der ligesom ikke bliver realiseret, og så kan vi sidde der med tre riskorn og dyrke yoga, men vi får ikke rigtig sådan flyttet noget i verden, fordi vi skal bruge begge kræfter. Så det jeg siger, det er, at for os alle sammen gælder det bare at huske den meget, meget, meget enkle lille regel, som er enkel, men kunst at leve i sit liv og sin virksomhed og sit samfund. Men hvis vi er mere opmærksom på den, så kan vi faktisk, så tror jeg faktisk, der er håb. Og det håb, du længes efter, det håb, jeg kan høre i dig, jamen, så er der håb for, at vi får frembragt den verden i balance, som måske har været meningen fra starten. Ja, det ægte, og hvor vi ikke skal skjule os. Og jeg tror altså også, at mange af lytterne er optaget af det bedre liv, og godt ved, at der skal noget handling til, lige for at sige det. Men jeg kan godt føle dig det der med, hvis det bliver for feminint er for visionært, uden at der er handling bag. Er det ikke det, du mener? Jo, det mener jeg, og det er absolut sagt med kærlighed. Yeah, yeah. Jeg er selv en af yogierne. Yeah, Jeg tror, det som nu har jeg jo arbejdet med feminin lederskab i mange år, og jeg har arbejdet med rigtig mange iværksættere, der har gjort siden 2007. Ja. Og jeg kan bare se, og jeg startede faktisk min iværksætterskole, fordi min iværksætterskole for kvinder, fordi jeg kunne se, at mange af de her hjertekvinder og kvinder, som var dygtige til det feminine, manglede mere yang. Altså de manglede og havde svært ved at se, hvordan den der balance mellem yin og yang skulle være. Og det synes jeg er synd, fordi lige præcis de kvinder har lige præcis de ingredienser, verden har brug for. Ja! Så derfor vil jeg rigtig gerne hjælpe dem med at komme ud i verden med det, de kan, og få bidraget med det, og få præget verden med deres yin. Energi, fordi der er rigtig meget brug for den. Ja, og faktisk så skriver du i noget en sidste del af bogen, når jeg ikke har sidetal, at man kan som kvinde danne konstruktiv alliance med mænd, altså simpelthen foreslå mænd, som man synes er inspirerende, en eller anden idé til et projekt, som jeg forstår det. Det har bare lige tænkt, da jeg læste det, ikke?
så tænkte jeg, okay, det har jeg faktisk, altså det gjorde jeg i sidste uge. Jeg er jo faktisk en af de der kvindelige iværksættere, som du henvender dig til. Og det, der er udfordringen der, ikke? Der er flere, men der er også den, at jeg er kvinde, og han er mand, og hvad er det, vi vil hinanden? Altså det kan godt være, at jeg er helt for, skyder helt forbi, men det er bare for at være helt ærlig, så har jeg nogle gange den med, altså flytter vi nu, eller aftaler vi noget omkring vores virke sammen? Hmm. Kan du finde noget af det? Ja, men altså, det er jo også sådan der klassiske, altså det er også en af pointene med bogen, der er jo 7 spilleregler i bogen, ikke? Ja, der er 7 spilleregler, og efter hver spilleregel, så er der en checkliste, hvor man kan se, om man, jeg synes, det er skide godt. Altså, jeg er meget imponeret over den bog. Altså, man kan virkelig bruge den helt lavpraktisk. Ja. Og det glæder mig virkelig at sige det. Det har også været et kæmpe stort arbejde. Ja, det kan jeg. Så, men jeg er også selv glad for resultatet, fordi jeg synes, jeg fik samlet mange af de tanker, jeg selv har været optaget af, siden jeg måske var 19 år gammel. Altså, ja. Har jeg søgt og har været nysgerrig, og jeg synes, jeg har fået samlet det verdensbillede, jeg efterhånden er nået frem til, når det er sådan her. Og der er mange, der siger, når de læser den, får de sådan en aha. Ja. Der er noget, der klikker sådan, når sådan. Ja. Og det er en af de ting, der klikker for folk, det er det der med hvad er det der med maskulin og feminin, og hvad er det der med kønnene. Fordi det er det, der skaber enormt meget forvirring, det er, at vi for eksempel godt ved, spilleregel 1, komplementaritet. Okay, alt i verden består af yin og yang, der skal være en balance. Og yin og yang findes i både mænd og kvinder. Okay. Hvad er det så med det der med køn så? Ja. Hvordan kommer det så ind? Og det er jo spilleregel 2, det er polaritet, at vi er forskellige, ja. Og derfor, og det der ofte viser sig, ikke altid, men ofte viser det sig, at, og langt fra altid, vil jeg sige, men ofte er det sådan, at eller mange kvinder har hovedfag i yin, og mange mænd har hovedfag i yang. Så på den måde kan mænd og kvinder være en god kombination, også arbejdsmæssigt, eller i form, altså det er den frugtbare kombination, ja. Når vi snakker kreativitet, ja. Fordi der kommer måske en mand med noget yang-energi, og en kvinde med noget yin-energi. Det kunne også sagtens være omvendt, at manden kommer med yin-energien, ja. Og kvinden kommer med yang-energien, fordi mange kvinder har egentlig hovedfag i yang, selvom de teknisk set er kvinder. Så det er ikke sådan kønsbestemt på den måde, men det der bare er vigtigt at være opmærksom på, det er, at som team supplerer vi hinanden fantastisk, hvis vi lærer at respektere forskelligheden og se den som en fordel. Og blive mere professionel, eller hvad? Altså er det, når man krydser den der grænse mellem professionel og privat? Altså det synes jeg også svært som iværksætter, fordi jeg... Der er jo ikke noget, altså jeg kan jo også arbejde lørdag aften, og det er sådan helt, der er ikke forskel på onsdag morgen og fredag aften for mig. Ja, det er det for mig. Så ja, det er jo det, og der får man nok nogle rammer på et tidspunkt, men lige nu så er det bare hele mit liv, så jeg er den, ikke? Ja, jamen det kan jeg sådan se. Men det er også en kunst, og det jeg jo også siger i bogen, det er, at når vi er opmærksom på polaritet, så kan vi genskabe den der gnist mellem kønnene, og det synes jeg egentlig også, man skal have i sit arbejdsliv noget gnist. Altså jeg kan huske en gang, jeg havde gik på arbejde. Nu siger jeg måske noget, som er vildt kontroversielt, ikke? Men altså, jeg arbejder jo ligesom... Det er jo ellers ikke min stil, hvad man siger. Ej, det er det. Jeg har ikke bestilt andet end de sidste 20 år. Men hvad er det? Jeg kunne huske en gang, da jeg var yngre, så da jeg var studerende, og sådan min første job i 20'erne, der arbejdede jeg på måske 20 forskellige virksomheder, fordi jeg kunne nogle sprog, så jeg blev altid hyret ind som sådan en såkaldt elitevikar. Det var ret smart, fordi... Ja. Så fik jeg sådan nogle poster sådan, som direktionssekretær, sådan, hvor jeg ligesom havde god udsigt til virksomheden. Så mange af de ting, jeg har observeret, som jeg har gengivet i bogen, har jeg egentlig var allerede plantet dengang. Fordi det var så sjovt at se i mange forskellige virksomheder, hvordan de samme ting spillede sig ud. Og det, jeg kan se, det er, at når der er sådan lidt... Når man tillader kvinder at være kvinder, og mænd at være mænd, uden at falde for den fordom, at så kan kvinder kun være kvindelige, og mænd kan kun være mandlige. Hvis man er bevidst om, at vi begge køn kan veksle, så kan man faktisk få et rigtig sjovt samspil i gang. Altså et gnistfuldt samspil, som ikke er spor seksuelt, okay. Men hvor der alligevel stadigvæk er gnist i samarbejdet. Fordi ja. Det er sjovt, at vi komplementerer hinanden, og vi kan grine af forskellighederne, og vi kan have glæde af forskellighederne. Men det er selvfølgelig en fine line, fordi hvis der pludselig går seksualitet i det på en sådan mere... Altså hvis vi sådan ligesom flytter ned under bæltestedet og kun agerer derfra, så bliver det bare en anden energi. Den kan være meget problematisk i arbejdssammenhængen. Den kan også være befrugtende, hvis den ligesom holder sig inden for rammerne af, at vi er professionelle sammen. Men hvis den ligesom først går ud over det private, så bliver det en helt anden energi. Ja. Så det vil sige, at jeg synes, at man skal få en hver pris, og ikke få en hver pris, men jeg hylder, at man flirter med sin arbejdskollega. Altså flirter på den der måde. Flirt for mig at se, det er noget, jeg går meget op i på mine kurser i min kraft. For mig at se, handler flirt egentlig ikke om den anden, men om at have det så godt i sig selv, at man stråler.
Og når to mennesker mødes, som har det på den måde, så bliver det bare sjovt. Ej. Uanset hvad man laver, ikke? Jeg ser det så. Ja. Det er sådan nogle teams, jeg egentlig synes. Hvorfor har vi ikke sådan nogle teams? Altså, hvor alle render rundt og ligesom... Men befrugter projekterne og hinanden med den der overskudsenergi. Ja, fordi man har det godt med sig selv. Ja. Som ikke handler om, at nu skal jeg score dig. Eller, nej. Altså, jeg er selv gift og har været det i 22 år, og hvad hedder det? Jeg kunne slet ikke overskue ideen om, at man har andre mænd. Nej, det er ligesom, jeg har rigeligt en rigeligt. Mand. Men hvad hedder det? Rigeligt plenty, altså for the rest of my life. Men det forhindrer mig da ikke i at have altså det mest vidunderlige soul brothers, som jeg kalder dem, som jeg sagtens skal have den der, sådan, altså på ingen måde flirt, men sådan, ligesom sådan en, altså, en kærlig omgang med, uden at det ligesom er, går over i sådan, altså, seksuel energi. Så det, jeg synes, at der er en fine line, altså, hvor man ligesom kan være opmærksom på, hvad er egentlig min intention her? Ja. Og jeg tror, intentionen betyder rigtig meget. Ja, det er klart. Så hvis ikke man har noget, jeg vil tro... Det kan jeg selvfølgelig tjekke med, men jeg vil tro, at mine mandlige venner, mine soul brothers, som jeg kalder det, ikke føler sig forulempet, selvom jeg rører ved dem, eller ligesom, altså de føler ikke, at jeg ligesom er sådan ude på noget. Nej, vil du lige tjekke det, eller hvad siger du? Ja, måske skal jeg lige tjekke det, men jeg har faktisk aldrig spurgt det, jeg synes godt, at i hvert fald, jeg kan mærke i mig selv, at der, hvad forskellen er. Ja, altså, ja, det er med på, ja. Så er det nogle gange, man bliver mudret ind i, hvad den anden tænker, og ja, men det, der er en fin linje. Jeg skal lige læse noget mere op for din bog. Side 31 i e-bogen, så er det i starten, første kapitel. Fordi det maskuline er mere synligt end det feminine, har både mænd og kvinder meget længe, og især siden oplysningstiden, haft en tendens til at undervurdere og underprioritere det feminine aspekt. Og det, at vi ikke anerkender værdien af den grundlæggende forskel mellem maskulin og feminin energi, betyder, at begge køn svækkes. For så har vi kun adgang til den ene halvdel af værktøjskassen. Og det er for lidt. Og senere skriver det så, den nye, mere feminine orientering vil altså ændre samfund og erhvervsliv fundamentalt og tilsyneladende i en mere balanceret retning. Som jo også for det, du lige har sagt her. Men spørgsmålet er så, hvordan skal vi finde balancen mellem yin og yang? Hvor er den her del af værktøjskassen henne? Flere kvinder i erhvervslivet, eller hvad? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, det er ikke nok at bare sige flere kvinder i erhvervslivet, eller som mange virksomheder og samfund siger, at vi skal have flere kvindelige ledere. Det siger, det vil sådan set ikke løse problemet i sig selv, fordi hvis de kvindelige ledere ikke har kontakt med deres feminine side, eller ikke tør at bruge den, så er vi jo lige vidt. Altså, så sidder der måske teknisk set et lige antal kvinder og mænd omkring bordet, men det kan sådan set være fuldstændig lige meget, hvis alle repræsenterer yang-energien alligevel. Ja. Så det er en af mine kongstanker med to streger under, at jeg synes, alle de initiativer til at få flere kvindelige ledere, halleluja for dem og respekt for dem, fordi der er også noget med antal. Det har også noget med antal at gøre, fordi jo flere kvinder, der sidder omkring bordet, jo flere vil måske slappe lidt af og tro, altså, og tro på, at de godt må bruge deres feminine kraft. Lige nu sidder der en flok pionerer omkring de der bestyrelsesbord og lederbord, og de gør et fantastisk pionerarbejde ved overhovedet at være der, fordi de viser, at en kvinde godt kan være der, så dyb respekt for dem, og hvad det har taget dem at komme dertil. Det skal man bare have så meget respekt for, fordi de har skulle... Altså, jeg tror virkelig, det er sandt, at de skulle arbejde dobbelt så meget som mænd, eller skulle, mange af dem har skulle bevise sig ret langt mere end mændene, fordi det der er deres umiddelbart fortrin, det feminine, det er ikke synligt, og det der bliver eneste, der bliver mål i erhvervslivet, er det synlige, så de kommer allerede ind, altså de er allerede handicappet fra starten, hvor med mænd kommer med en force fra starten, fordi de, eller mange mænd, fordi dem, der har hovedfag i det maskulin, har en force fra starten, de har et fordel fra starten, fordi de har det, der bliver målt og varet og bliver anerkendt. Ja. Nå, men det jeg siger, det er så, så de kvinder, der sidder omkring bordet lige nu, er sådan nogle pionerer, dem skal vi alle sammen være meget taknemmelige for, ligesom vi skulle være meget taknemmelige for kvindesagsforkæmperne, som gjorde det muligt for du og jeg at sidde her og leve vores passion, og have en frihed ud over alt måde, og være de eneste, vi er de eneste, der undertrykker os selv. Ja. Der er ikke nogen mænd, der gør det, der er ikke noget samfund, der gør det. Vi er så privilegerede på grund af de kvinders pionerarbejde. Det, jeg siger, er next level, det er, at kvinder tør være feminine i erhvervslivet. Og i øvrigt også, at mænd tør være det. Fordi det er ikke nok, at kvinder er det. Og derfor har jeg gjort mig sådan umage for,
at min bog ikke kun var henvendt til kvinder. Jeg har gjort mig så nu med for at skrive en bog, der var lige relevant for kvinder og mænd. Og en bog, der var lige relevant for kvindelige og mandlige ledere og CEOs. Fordi det handler ikke om kvinder og mænd i første omgang. Det handler om meget mere. Det handler om helhedstænkning i sin dybeste forstand. Så det er ikke noget med... Det synes jeg, du gør. Det skriver du flere gange. Det er balancen imellem de to. Ja, ja. Det er balancen. Og jeg faktisk kan se, at den feedback, jeg kan få fra mandlige ledere, er faktisk utrolig positiv. Ja. Hvor de ligesom siger, jamen selvfølgelig, altså det giver fuldstændig mening, når du siger det på den måde. Ja, ja, det, så kan vi godt høre det. Ja. Hvis du kom der med dit feminine pis, og nu skal vi alle sammen have boaer på, eller nu skal vi alle sammen et eller andet. Altså. Ja. Ej, det ville jo aldrig sige. Men hvis det var sådan noget med kvindesagsforkæmning, altså det bliver folk bare trætte af, og det er både kvinder og mænd. Ja. Fordi det har så meget association med mandehad. Og det der er den nye kvindebevægelse, som jeg siger, det nye movement, det er ekstremt mandekærligt. Vi kan slet ikke, altså vi kan slet ikke undvære mænd, og det vil vi vil ikke, og vi kan ikke, og vi skal samarbejde om det her. Så det jeg snakker om, det er, at vi skal begge køn skal genfinde den feminine kraft, og du spørger så helt konkret hvordan. Ja. Værktøjskassen. Ja, værktøjskassen. Jamen til en start kan man være opmærksom på, at der er de her to energier, og prøve at spørge sig selv, er jeg en af dem, der tror, at jeg kun er noget i kraft af mine præstationer? Altså hånden på hjertet, hvis jeg skal være helt ærlig, føler jeg mig så noget værd, hvis jeg ikke præsterer? Og der må mange kvinder og mænd i det moderne samfund, hvis de er ærlige over for sig selv, indrømme, at de faktisk kun føler, at de har en identitet i kraft af deres præstationer, men at de ikke føler, at de er noget i sig selv. Fordi det der med at væren har ikke været, det har ikke været opmuntret. Mm. Det er jo ikke noget, vi bliver udlært i på uddannelse i skolen, selvom det egentlig er faktisk en lige så vigtig del af, værktøjskassen. Hvordan er du? I stedet for kun, hvad gerne gør du? Tværtimod er der stadigvæk udbredt, at vi kun bliver for feedback på vores præstationer. I hvert fald, når den er positiv. Og vi får kun feedback på vores væren, når den er negativ. Ej, det må du ikke, og ej, du får også for meget, eller du får lidt, eller du får larmen, eller du får det ene og det andet, men vi får ligesom ikke at vide, hvad virker egentlig ved mig, og hvad skal jeg skrue op for, fordi jeg kan bidrage endnu mere, hvis jeg skruer op for det. Så vi kan starte med at være opmærksom på det, så kan vi også altså, i vores dagligdag være opmærksom på, hvilket gear bruger vi mest. Altså bruger vi mest vores yang gear, som er vores action gear, og i Vesten bruger erhvervsaktive mennesker typisk mest deres yang gear. Og mange, altså i ekstrem grad. Som du selv siger, nu kan man jo arbejde den fredag aften og en lørdag aften og en søndag morgen og sådan noget. Det er der rigtig mange, der gør. Men det resulterer, og vi elsker den der frihed, lige indtil vi opdager, at vi kraftigt fylder vores liv med arbejde. På bekostning af vores kærlighedsliv, vores liv med vores familieliv, vores helbred. Og det er så det, du skriver, at det behøver ikke være sådan. At det kan være totalt og holistisk, at man faktisk kan bringe hele det der med ind på arbejdet. Det er ikke forstået. Altså, så man er det hele. Ja, og det er det, der er faktisk utroligt smart. Altså, det er faktisk virkelig smart, fordi det viser sig sådan rent, og jeg begrunder over mange af mine argumenter med neurologi og med science, altså med videnskabs og forskning og det ene og det andet. Det viser sig faktisk, at hvis vi arbejder hele tiden, hvis vi hele tiden er i yang-gen, så sker der to, det har to negative konsekvenser. Den ene er, at det stækker vores kreativitet, fordi vores kreativitet har brug for yin-gearet, for at vi kan være maksimalt kreative. Og den anden ting er, at vi svækker vores nervesystem, altså vi bliver simpelthen vi bliver stresset, og vi får lettere ved at brænde ud, fordi den del af vores centrale nervesystem, som yin-delen, som står for at reparere den slitage, der sker i hjernen, når den ikke får plads nok, så får vi ikke repareret slitagen, og så på et tidspunkt sker det ligesom en maskine, du slider og slider og slider på den, og så et tidspunkt brænder den jo bare sammen. Og det samme sker med hjernen, altså folk, der ligesom har oplevet stressende, kan jo tale med om, jamen altså, min hjerne fungerer ikke på samme måde som tidligere, fordi der er simpelthen forbindelser, der er brændt over. Er stress en mandesygdom? Nej, det vil jeg bestemt ikke sige. Okay. Ja. Nej, men det var fordi, du skrev et eller andet med, når kvinder begynder at få mandesygdomme. Ja, altså det vi ser, det er, at vi ser, at kvinder begynder at få hjertekarsygdomme, okay, som traditionelt var en mandesygdom. Blodpropper, som traditionelt var regnet som en mandesygdom. Ja, og udbrændthed kan du også sige, altså, eller hjerteslag. Altså de der sygdomme, de var tidligere, så man bare langt flere mænd havde det, og nu ser man langt flere kvinder. Og det er simpelthen, fordi vi lever meget maskulin. Mm. Og det er der, hvor jeg, altså
utrolig gerne vil hjælpe de, alle de her dygtige, dygtige erhvervskvinder, vi har. Vi har så mange dygtige, veluddannede erhvervskvinder, og de er så seje på så mange måder. Og jeg siger til dem, hvis I nu tilføjer den feminine kraft, så vil I være dobbelt så seje. Ja. Og det, de gør i stedet for, det er, at de undertrykker den feminine kraft, fordi man skal endelig ikke virke for feminin, fordi så tror de, at de mister gennemslagskraft. Og i virkeligheden, hvis du spørger mændene, så siger de, oh my god, altså ja, vi savner den feminine kraft. Altså for fanden, I er blevet så hårde, I er mere hårde end den hårdeste mand, når I først går i det der yang-gear der. Så I er jo fuldstændig hjerteløse og ubarmhjertige og tørre i trussen. Det er ikke til at holde ud at være nærheden af. Så mændene savner det sådan set også. Altså mændene savner også den feminine kraft, og de savner den måske ekstra meget, fordi de savner den i sig selv. Mm. Og men når en kvinde tør åbne op for sin feminine kraft, så tillader hun faktisk også manden at gøre det. Så tillader hun også ham at åbne op for sine følelser og sit hjerte og det sårbare indre barn og hvad der ellers er. Så kan vi trække vejret, og så kan vi få adgang til alle de der skjulte ressourcer, der ligger inden for skjoldet. Mm. Pludselig når vi åbner op, så wow, there's so much. Yeah. Og det er alt det, vi skal leve af i fremtiden. Det er alt det, vi skal bidrage med i fremtiden, fordi robotterne klarer det andet. Ja. Analyser og fremskrivninger og udregninger og dataindsamling og vurderinger og det ene og det andet. Altså computerne kan gøre det langt bedre. Altså deres hastighed fordobles jo hver 18. måned. Altså den stiger eksponentielt. Så vi er altså virkelig ved at lag behind. Det eneste, vi kan overleve på, det er virkelig folde vores menneskelighed fuldt ud. Det er det eneste, der kan konkurrere med kunstig intelligens. Så det er den proces, jeg synes, vi som mennesker og som erhvervsliv, som samfund skal have gang i. Fold det ud, fold alle ressourcerne ud. Vi skal simpelthen alle sammen lave sommerfugltrikket. Ja. Men ligesom at folde alt det ud, der har været forpuppet indtil nu. Så det er jo en totalt spændende tidsalder og en fantastisk mulighed, hvis vi griber chancen. Jamen, så vildt. Men det, du siger, der tit sker, det er, når man kommer ind som kvinde på en arbejdsplads, så tilpasser man sig, og du skriver faktisk også, at man er nødt til at tilpasse det de mandlige normer først. Er det rigtigt? Jeg skriver ikke, at man er nødt til, men jeg skriver, at sådan som det er nu, er det ekstremt nærliggende at gøre, fordi de rammer, der er i erhvervslivet, er meget maskuline. Ja. Så hvis du for eksempel går på arbejde som kvinde, ikke? Så er der jo ligesom ikke noget sted, du kan gå hen, når du har brug for en pause, eller hvis du menstruerer og har PMS, og i virkeligheden godt kunne bruge en halv times lur, eller er i overgangsalder og har fået den vildeste hedetur. Det er ligesom ikke, der er ikke nogen, der tager hen. Altså, der er ikke noget rum til det, til at være kvinde i erhvervslivet. Mm. Selv hvis du er gravid, altså forventes du, okay, arbejde indtil 2 uger, før du giver fødsel, og så ligesom på banen igen. Altså, hvis du er ambitiøs hurtigst muligt efter. Og det er der nogle kvinder, der kan, og som vil. Og jeg har selv gjort det, jeg har undgivet min egen arbejdsgiver, så jeg kunne da bare have lade være med det. Men jeg synes, det var sjovt at gøre det på den måde. Men det passer absolut ikke til alle kvinder. Nej. Og så er der det, der sker, det er, at kvinder så ligesom føler, at de skal vælge enten skal de gå full monty på den maskuline vej, og ligesom være ligesom mændene, og sådan, så man lægger mindst muligt mærke til, at de skiller sig ud, fordi de er kvinder. Altså man skal ligesom, de tænker, at jeg skal være mest muligt som mændene, og opføre mig mest muligt som mændene, så lægger man ikke mærke til, at jeg ikke er the real deal. Eller også så giver folk op og siger, altså fuck det, nu tager jeg bare et arbejde, der giver mig en løn, og giver mig en barsel, og så dropper jeg at være ambitiøs omkring min karriere. Så, ja. Så siger jeg, jeg vil hellere være der for mine børn, jeg vil hellere tage mig af dem. Og ved du hvad, det har jeg så dyb og inderlig respekt for, fordi det er vigtigt, det arbejde. Det er måske det vigtigste overhovedet. Hold kæft, hvor kan samfundet spare mange penge på, at folk tager sig ordentligt i deres børn. Liv. Ja, tager sig ordentligt i deres børn og giver dem en god start i livet. Så jeg har dyb respekt for de kvinder, der vælger det. Mm. Jeg har også respekt for de kvinder, der siger, at jeg har et talent, jeg har en uddannelse. Jeg får fnider, hvis jeg ikke får lov til at bruge det. Mm. Altså, jeg har faktisk selv begge dele i mig. Det er jo bare. Så jeg vil ligesom have lov til at leve begge sider af mig, og ikke være begrænset af, at det kan man ikke, og det må man ikke. Og jeg synes, den nye tidsalder handler jo om både og, i stedet for enten eller. Men altså, dybest set, så handler det om, at hvis man ligesom har den her opdager sig selv, man har den her overvægt, det her, så prøve at få lidt mere yin ind i sit liv. Ja. Sådan så der kan blive mere bedre balance. Altså hvile, bruge sin krop, lytte til sit hjerte, gøre noget, der giver en nydelse og gør en glad. Det er ligesom en vej frem, og det lyder så simpelt.
Og det, jeg alligevel kan se, jeg har jo lavet super mange forløb i feminin lederskab gennem de sidste 14-15 år, det, jeg kan se, det er, at det er alligevel stadigvæk en proces, en udviklingsproces, hvor man langsomt folder det der univers, indre univers ud. Og det smukke er, at det er sådan en Pandoras æske. Altså, du folder noget ud, og altså, du tror lige, du fatter, hvad det er, og så næsten så er der altså en ny åbning, og så er der en ny åbning, og det bliver bare smukkere og smukkere. Så synes, hvis ikke du er i gang nu, så kom i gang. Ja, så det der med at tillade sig selv, altså faktisk at have det godt. Altså det kan man godt føle, at man altså skal præstere. Og ja, når man er på sådan en arbejdsplads, for eksempel, altså det er ikke så længe siden, jeg søgte arbejde, før jeg fik det her yogasted, og gik selvstændig. Og der var det sådan, at jeg kan det her yoga, jeg er uddannet kandidat i noget andet, og det er jo det, jeg søger opslaget på, og det, jeg tager til samtale på. Men så vil jeg lige nævne, at jeg kan også det andet. Men det er jo ikke sådan, at jeg bare altså, kan lægge for meget vægt på det. Det er mere sådan en biting parentes. Hvis I kunne have brug for, så kan jeg lige sige det også. Men jeg kan ikke, altså, jeg kan ikke folde mig helt ud. Og jeg kan ikke stå for 100%, hvad jeg gør i den her sammenhæng. Jeg er nødt til at rette mig ind, skære til og sige, det er det her, I søger. Så er det også det, jeg lægger vægt på i mine ord. Ja, eller også skulle du være fræk. Ja. Og byde det til med det, som du virkelig brænder for at lave. Ja. Men det, sige, jeg er kandidat i det her, det. Mm. Og det er godt, det er det, I søger, men jeg synes, jeg har brug for det og det. Ja. Og det er det her, jeg gerne vil bidrage med. Ja. Altså, du tænker, hvis flere gør det, så kan man vende det på den måde. Jeg synes, vi skal give den fuld skrue. Ja. Fordi man skal erhvervslivet sidde og tankelæse, hvad det er, der rører sig uden for erhvervslivet, som de ligesom ikke rigtig har samme føling med. Altså, det er to forskellige universer. Vi lever i parallelle universer. Iværksætterne og de spirituelle og de freelancerne og Free Agent Nation, det er en virkelighed. Yeah. Og så er der det etablerede erhvervsliv, som er en anden virkelighed, og så er det offentlige, som er en tredje virkelighed. Og det er bare forskellige virkeligheder. Så vi må ligesom inspirere hinanden og sige, jeg har simpelthen noget, jeg tænker, I kunne have brug for. Og så lad være med at gøre det på den der irriterende, bedrevidende måde, som man godt kan have lidt tendens til, når man ligesom har fundet den hellige grav. Fuldstændigheden. Så man sådan, altså, synes, at alle de andre er en svagpisse. Det skal I bare høre. Ja. Så man kan jo gøre det på den måde, hvor man siger, hvad kan jeg bidrage med, og hvordan kunne I have glæde af det? Og hvordan kunne jeg godt se mig selv kombinere? Altså, jeg er også kandidat og yogalærer og energi og alt muligt. Ja. Så jeg har bare kombineret det til noget, jeg ligesom, som er dybt meningsfuldt for mig, og som jeg kan se, kan flytte med andre mennesker, gøre en forskel for dem, og ændre deres liv og deres arbejdsliv. Så det, man kan jo sagtens lave en ny kombination, og jeg tror, det er det, vi bliver kaldet til at gøre. Det er at kombinere tingene på nye måder. Ja. Det er sådan, altså, de nye jobs skabes af sådan nogen som dig, der kombinerer to etablerede ting med hinanden, og skaber noget tredje. Jeg er helt lykkelig nu. Ja, men det er rigtigt. Og det gælder også alle dem, der hører yoga-podcasten. Ja. I sidder lige præcis med en nøgle. Alle jer, der sidder der, føler jeg splittet. Jamen, på den ene side er jeg jo ligesom sådan. Ja. Altså, alle sådan føler sig som ulv i forklæder, ikke? Jeg er jo ligesom det her, men jeg vil egentlig gerne det her, ikke? I gang med det, I gerne vil. Det er det, der skaber det nye. Ja. Det er det, der skaber det nye samfund, som er, hvor skinnerne lægges, mens toget kører. I gang med jer. Og, men når du nævner med din egen historie, altså, hvordan har du brugt det, du har gået igennem til at lave virksomhed ud af det? Fordi jeg fornemmer, det er jo en meget personlig, det er dine erfaringer, du skriver om i bogen. Ja, altså jeg har sådan set bare helt, man kan simpelthen sige banalt, fuldt mit hjerte. Jeg skulle tage en beslutning, da jeg var yngre, da jeg stod for at skulle vælge uddannelse, om hvilken vej jeg ville gå. Og jeg tog to sabbatår, hvor jeg rejste turen rundt et par gange for at helt ud af, hvor jeg skulle slå mig ned hen, hvor skulle jeg vokset op i uddannelse, jeg skulle finde ud af, hvor skal jeg slå mig ned, og så skulle jeg også finde ud af, hvad skulle jeg lave. Og i begyndelsen, efter det første år, så lød jeg fornuften vælge et eller andet for mig. Og jeg valgte bare noget, som var fornuftigt, og så tænkte jeg, lad mig være out of the box og vælge et sted, der ligesom udfordrer mig. Så jeg valgte sådan, at skulle læse noget business, og jeg skulle ligesom vælge et sted. Jeg ville hele tiden anbringe mig selv uden for comfort zone. Det var sådan en fix idé, jeg havde. Jeg skulle hele tiden udfordre mig selv, så jeg kunne vokse. Ja. Og så da jeg havde skrevet mig ind på det, så tog jeg ud og rejse igen, og så kunne jeg godt mærke, at det slet ikke var mig. Nej. Og så kan jeg ringe hjem til det der studie der fra en telefonboks i Frankrig, og sagde, at jeg kom ikke alligevel. Jeg skulle kigge lade pladsen til hinanden. Og så tog jeg et år mere, og så løbet det år besluttede jeg mig for at have mod til at følge mit hjerte. Og lad mig indskrive på noget så fuldstændig brødløst som litteraturvidenskab på
på Københavns Universitet. Litteraturvidenskab. Ja, ja. Som jeg kom til at kalde litteraturvidenskab, fordi det var sådan set det, der var for mig. Ja. Og det var, altså, du ved, det var sådan, mine forældre lignede skriget, da de hørte, hvad jeg havde valgt. Fordi det var bare sådan, nej, ikke humaniora. Sådan, så sidder man der 10 år og kommer ud i en ren arbejdsløshed. Ja. Og sådan. Men jeg var sådan, jeg tænkte, hvis det er noget, der interesserer mig, må der jo være nogle andre, der også interesserer sig for det. Og så det må jeg jo kunne finde. Og så må jeg ligesom kunne lege med dem. Og det, der interesserede mig ved litteraturvidenskab, det var alt det eksistentielle information i litteraturen. Det var det, som tændte mig. Det var det, som jeg var nysgerrig på. Ja. Altså, når de her forfattere, de har jo siddet og gjort så mange tanker om eksistens og liv og død og univers og sådan. Det var de tanker, der ligesom interesserede mig. Ja. Og det, jeg ville med det, var, min overbygning var i moderne kultur og kulturformidling, det, jeg ville med det, var at bygge bro til de mennesker, som ikke bruger deres tid på at læse de her ting, og bare gerne vil have et summary, eller bare gerne vil have redskaberne, eller bare gerne vil have, ligesom, de vil gerne have essensen, men de overgår ikke at sidde her og søge et maleri fra morgen til aften, eller sidde og fortolke et eller andet digt, eller sådan. De vil bare gerne have bottom line. Ja. Og det, der er sjovt, det er, at siden jeg slog ind på den vej, så er ligesom tingene givet sig selv, for jeg har simpelthen bare gjort, hvad jeg havde lyst til. Og så har jeg delt det med andre. Altså, så da jeg ligesom havde lyst til at tage til New York, fordi jeg synes, der var for lidt sex og for få biljagter på Københavns Universitet. Hvad sagde du der? Jeg synes simpelthen, det var for stillestående, for teoretisk og for... Ja. Så tog jeg til New York, og så begyndte jeg at skrive derfra, altså hvad jeg synes var spændende. De mennesker, jeg møder, og det, jeg observerer, de tendenser, jeg synes, altså, jeg tænkte, det tænder mig. Ja. Og så fik jeg sådan nogle aftaler med Politikken, og med Berlingske, og med alle mulige, P1, og TV2 lavede jeg noget for, alle mulige forskellige medier. Ja. Begyndte bare ligesom at skrive det, jeg synes var spændende, og lavede min uddannelse færdig derovre. Og så begyndte jeg ligesom at studere lederskab, det tændte mig også, og lidt energi, hvad sådan er det, tændte mig også, og det der med, hvordan kan man lave en forandring bare energetisk, det synes jeg også var spændende. Og kundalini yoga tog jeg en uddannelse, fordi jeg synes, der manglede, altså manglede kropslige redskaber. Jeg synes, det hele kan vel ikke foregå i hovedet. Altså det var ligesom sådan for begrænset. Så jeg ligesom bare fulgte mit hjerte og hældte på det, jeg synes var spændende. Og så på et tidspunkt blev jeg meget interesseret i det feminine. Og det var fordi, jeg havde arbejdet i de der virksomheder. Og det sidste arbejde, jeg havde, var i Danmarks Radio. Der var jeg faktisk studievært og havde sådan en rolle på lige fod med de andre, hvor vi skulle få idéer til det her program, vi lavede hver uge, og få de her idéer gennemført. Og så lagde jeg bare mærke til det, at der var sådan en, jeg synes, der var sådan en forskel mellem, hvordan kvinderne og mændene i virksomheden opførte, og jeg synes også, der var en forskel på, hvordan de blev opfattet. Og helt specifikt, konkret, kunne jeg sådan ligesom observere, ligesom at til møderne, så kom kvinderne typisk helt glade med strøget tøj og 10 punkter, de havde forberedt og skrevet ned, og ligesom, altså, 10 idéer, som fordi de havde forberedt sig, de var ret grundige, og, sådan, og de sad sådan ved bordet til tiden. Og mændene kom sådan ligesom slendrende med tøj, der lige var taget ud af tørretumbleren, og de havde ikke set vores program, og de satte sig sådan lidt tilbagelænet og kylede en eller anden random idé på bordet, og så var det deres idé, der blev taget. Nej. Og det skete igen og igen. Jeg tænkte, hvad fanden er det, der foregår? Og så snakkede jeg med nogle af mine veninder, som ligesom var lidt mere erfaren i erhvervslivet end mig, og sagde, Kirsten, lille ven, du har ikke forstået, at hvis du skal have gennemsnitskraft i erhvervslivet, så skal du gøre ligesom mændene. Der var den jo. Ja, så skal du gøre ligesom mændene. Så må du bare lære at gøre ligesom mændene. Så tænkte jeg, okay, hvis den konkurrence, jeg skal deltage i, hedder 1, 2, 3, hvem er bedst til at være en mand? Ja. Så vil jeg jo altid være nummer 2. Altså, det vil altid være nummer 2 i den konkurrence. Så det er ikke en konkurrence, jeg har lyst til at deltage i. Så tænker jeg, jeg vil hellere deltage i konkurrencen om 1, 2, 3, hvem er bedst til at være mig. Ja. Yeah. Yeah. Så brød jeg faktisk ud af, altså, der forlod jeg ligesom, det var ikke engang et spørgsmål, jeg havde. Jeg tænkte bare, det er bare ikke for mig. Nej. Jeg skal ikke bruge min energi på ud over at passe mit arbejde, og så altså på at tilpasse mig et paradigme, som jeg skal gøre. Jeg skal bruge ekstra energi på at lave mig selv om for at passe ind. Det er forældet. For det første fornemmede jeg, at det var forældet, men for det andet sådan helt konkret, synes jeg, det var spild af energi. Ja. Så skulle jeg hellere bruge min fulde energi på at være mig, mit fulde mig. Og så tog jeg tilbage til New York, og så da jeg fortsatte med det, jeg lavede lokalt til via mine interesser, og det, jeg synes var spændende, og nye trends og sådan noget. Og en ting, jeg synes var spændende, var den nye feminitet,
Og så da jeg kom til Danmark i januar 2003, så fik jeg spontant en aften ideen til Gudindeskolen, hvor ideen var, at, fordi der ikke er så mange rollemodeller for feminint lederskab og for en feminin måde at være i et feminint virke, hvordan ser den feminine model ud? Hvordan ser lederskab baseret på den feminine model ud? Hvordan ser det ud at, at bruge sin feminine kraft i stedet for sin maskuline power? Mm. Så jeg skrev ud, jeg fik sådan et program, sådan, fik det ind til program, så skrev jeg ud til dem, jeg kendte, det var ikke specielt mange. Hvem kunne være tænkt sig at være med på det her eksperiment? Og så var der 30 kvinder, der dukkede op. Og så var så Gudindeskolen i gang, og havde never stopped. Og, efter, altså, og det, der gjorde, at jeg fortsatte, det var, at jeg så, hvilken, altså, hvilken transformation, der skete, når kvinder tog de feminine redskaber til, når de fik åbnet op for at begynde at anvende deres feminine kraft, så begyndte det at blive mere kreativ, mere intuitiv, gladere, blomstrende, der kom gang i. Altså par for, de skilte sig af med kærester, der ikke var gode for dem, fik nogen, der var bedre for dem. De havde mod til at tage imod den, altså, søge den lederstilling, de havde mod til at starte den virksomhed, mod til at blive ved med den virksomhed. Altså, der skete så meget positivt med kvinder, at det overbeviste mig om, det her bliver jeg nødt til at fortsætte med, fordi det er for spændende at se. Ja. Altså, jeg havde ligesom lyst til at lave empiri på det. Ja. Ligesom sige, at det er et tilfælde, at kun de her kvinder rykker. Eller, så derfor blev jeg ved at lave alle mulige versioner af det, og blev ved med at udforske, okay, det her virker bedre end det her. Det her det, så tager jeg det bedste element for det her. Så jeg ligesom forbedrer det over mange år. Hvad er det, der virker til at få adgang til sin feminine kraft? Og det er altså kun for kvinder? Lige præcis, det er kun for kvinder, men det, der så er nyt for mig, det er altså i forbindelse med min seneste transformation, som jo ligesom skete i forbindelse med min søns sygdom og død for 5 år siden, min 7-årige søn. Ja. Da han døde, var det, eller da han blev syg og døde, var det ligesom sådan et stort skift for mig, fordi jeg tænkte, hvis alt det, jeg har stået for, og alt det, jeg har undervist folk i, engang kan bruges til at forhindre mit eget barn i at få kræft og dø, hvad fanden er det så værd? Så havde jeg sådan ligesom en dark night of the soul, hvor jeg ligesom genovervejede alt og stillede spørgsmålstegn ved alt. Og så kom jeg frem til, hvad kan jeg overhovedet stadigvæk stå inde for? Og det søde ved historien er, at jeg kom faktisk frem til, at det, der er 2 ting, jeg stadigvæk kan stå inde for. Og det ene, det er den feminine kraft, og den anden er lederskab. Ja. Og det var de 2 ting, der fik mig igennem min egen krise. Jeg tror også, det er de 2 ting, der kan få os igennem den store krise, som vi oplever som samfund og som menneskehed. Både dig og din mand skrev nogle bøger der. Ja, og min søn gjorde også, min ældste søn gjorde også. Okay. Og det, der er det nye for mig, det er, at det blev klart for mig, at den feminine kraft er ikke kun relevant for kvinder, den er lige så relevant for mænd. Ja. Og den er lige så relevant for virksomheder. Så det er ligesom om mit virke blev ligesom sådan fuldstændig bredt ud og handlede. Altså, det havde egentlig altid liggende i kortene, men jeg har ligesom ikke rigtig reageret på det før nu. Og nu blev det sådan meget vigtigt for, nu kan jeg ikke andet. Så det nye... Som du skriver, en krise er en frygtelig ting at lade gå til spil. Ja. Meget stærkt, ikke? Ja. Og det spørgsmål, de fleste mennesker bliver nødt til at stille sig selv lige nu. Vil du lade din krise være noget, der får dig til at bryde sammen og gå ned? Eller vil det være noget, der får dig til at løfte dig og lave et kvantespring? Ja. Og det, jeg faktisk synes er rigtig sjovt at arbejde med lige nu, det er de mennesker, der står der på vippen og skal beslutte. Ikke? Det er altså meget potentiale. Ja, det er fuldstændig guf for mig, fordi jeg ved, at der er så meget at hente på den anden side. Ja, ja. Okay, men så hvis man er i tvivl om ens arbejdsplads er sund og agerer inden for det feminine paradigme, så kan man se på kvinderne, om de går ned med stress, og om de trives. Ja, jeg siger, altså en af mine kongstanker i bogen, det er, at jeg mener, at kvinder er altså, ligesom kanariefuglen i kundminen. Og det, den metafor skal man måske lige forklare for dem, der ikke lige ved, hvad jeg mener med det. Men dengang i 1800-tallet, hvor man havde kul i miner, så havde man sådan en tradition med, at man tog en kanariefugl med ned i kulminen. Ja, dengang, det er der jo stadig grund omkring verden. Men altså, man fandt ud af, at det er så smart at tage en kanariefugl med, og ligesom lade den gå forrest, fordi man kunne så se, hvis den drættede af pinden, så var det fordi, der var iltmangel i kulminen, og så var det om at komme op i en fart, så man ikke alle sammen blev dræbt af iltmangel. Så man sendte ligesom kanariefugl i forvejen.
Og det, jeg siger til virksomheder, det er, at kvinderne er virksomhedens kanariefuglen, fordi kvinders hormonsystem er ofte mere følsomt, mere sensitivt end det maskuline hormonsystem, på grund af, at vi har en anden hormoncocktail simpelthen. Så vi er ligesom lidt mere sensitiv og mærker hurtigere et usundt miljø, et forpresset miljø, altså for eksempel hele det der KPI mareridt mange mennesker befinder sig i hver dag, hvor man hele tiden måler og vejer alle mulige præstationer fra morgen til aften, altså som gør folk faktisk næsten ikke føler, at de kan ånde, fordi de bliver hele tiden målt og vejet, og de kan ikke tage nogle langsigtede beslutninger eller sætte noget langsigtigt i gang, fordi de bliver hele tiden målt på det umiddelbare, kortsigtede. Og sådan er livet jo ikke. Livet går jo i cyklus. Og det ved kvinder, for den cyklus er vi indbygget i os selv. Så det er ligesom naturstridigt på en eller anden måde. Det er der mange kvinder, der reagerer på. Og det, der fik mig i gang med bogen, var blandt andet, at altså, udover at jeg nu ligesom synes, at nu var der ikke nogen vej udenom at sende mit budskab ud i verden, fordi nu havde jeg virkelig noget på hjertet efter min søns sygdom og død. Ja. Men det var også, at jeg har siddet der på Gudindeskolen, og som jeg nu kalder Akademi for Feminin Lederskab, der har jeg også siddet i på det tidspunkt 10 år, og altså haft den ene talentfulde powerkvinde efter den anden på kursus, som enten var på nippet til at forlade erhvervslivet, eller var lige ved det. Og det var hun, fordi at nu orkede hun simpelthen ikke mere at forsøge at lave sig selv om til noget, hun ikke er. Eller nu orkede hun simpelthen ikke mere at være så presset af en maskulin arbejdsform, som ikke passer til hendes hormonsystem, hvor hun faktisk ikke rigtig kan komme til at virkelig at brillere med det, hun virkelig kan. Og så sad jeg der, og så tænkte jeg, åh nej, nu. Det er ligesom næsten med at sidde sådan, næsten med at sidde der som Gud op i himlen og se, okay, der blev en race instinkt, når der blev en anden race instinkt. Altså, det er det, der sker i dag, ikke? At dyreracerne ligesom dør, ikke? Altså, okay, der er så mange dyrearter, der slukker hver dag, ikke? Der forsvinder, ikke? Ja. Så, sådan havde jeg det lidt på indskud. Nå, der gik erhvervslivet glip af det talent. Når der kom en mere. Nå, gud nej, gud, gik de også glip af hende. Så tænkte jeg, at jeg er nødt til at informere erhvervslivet om, hvad de går glip af. For jeg synes, det er synd for dem. Ja. Og så kan jeg forklare dem, hvorfor går I glip af det, og hvordan kan I lade være med det? Wow. Fordi I har faktisk brug for dem. Ja. Det er virkelig vigtigt. Du er faktisk bindeledet der, når du ser det forskellige verdener, ikke? Så går du ind og er bindeledet imellem de verdener. Jeg vil i hvert fald meget gerne bygge bro. Eller det gør jeg. Jeg bygger bro mellem verdener. Jeg er god til at stå i både den sådan, jeg skal sige, jeg kan godt færdes i den normale verden og tale med normalt sprog. Ja. med videnskab og videnskabelige undersøgelser og data og statistikker, der underbygger det her. Og det er mænd utrolig glade for, fordi de bliver altid sådan, når de sådan først ser mig, så er der nogen, der ligesom tænker, endelig skal vi høre på nogen med læbestift, eller også er der nogen, der tænker, oh, nej, jeg har den der dulle fra København at sige. Og det der er sjovt, det er, at bagefter er det meget, meget tit, mænd kommer hen til mig og siger, ej, hvor fedt er vi endelig, altså, hvor inspirerende at høre om det på den måde. Ja. Altså, hvor er det relevant, og hvor er det spændende, og hvor er det rigtigt at høre, og tak, at du siger det på den måde, så kan vi forstå det. Det er med, at det er virksomhed at skabe mænd til mænd, så de har brug for, altså, at få at vide, hvordan kan vi adaptere til de her feminine værdier. Jamen, altså, man kan jo ikke rigtig altid man kan jo ikke altid sådan altid se klart omkring det vand, man selv svømmer i. Nej. Så det er jo ikke sådan, at mænd sidder i deres virksomheder og siger, vi vil gerne være maskuline, og det er kun det maskuline, der tæller. Det er bare det vand, vi svømmer i, fordi virksomheder, altså erhvervslivet bliver ligesom etableret af mænd. Der er også masser af mænd, der er kreative. Og det er vel en feminin, ikke? Ja, der er masser af mænd, der har god kontakt til deres feminine side. Altså, jeg har selv tre brødre, og de har fantastisk kontakt til deres feminine side. De er virkelig nogle empatiske og altså sensitive og fuldstændig i orden mænd. Altså, med høj integritet og autenticitet og alt muligt. Og stadig har de rent ryg og er dygtige til det analytiske. Og sådan. Altså, man kan sagtens have begge dele, og det har brug for. Men mænd har måske svært ved at lure, fordi de har været i det miljø så længe, og er så vant til, at det er sådan spillereglerne i erhvervslivet er. De har svært ved at se, at spillereglerne faktisk ved at ændre sig og blive mere feminine, fordi nu har vi brug for kreativitet. Nu kan vi ikke længere navigere i informationsoverload med vores analytiske sans. Vi er nødt til at bruge vores gut feeling også. Så den må hellere være veludviklet, så vi kan tage nogle gode beslutninger, ikke?
Vi kan ikke længere løse problemerne alene. Vi er tvunget til at samarbejde, så vi skal ligesom tiltrække det bedste på holdet og være dygtige til at få dem til at spille sammen for at få noget, det maksimalt frugtbare ud af det. Vi er tvunget til at have en meget høj grad af integritet, fordi alt er gennemsigtigt. Alt er, ja. alt kan lures, og din kunde kan trash dig fuldstændig på Trustpilot. Ja. Og så kan det være ude med dig i løbet af kort tid. Ja. Du er nødt til at være autentisk, fordi folk er ved at brække sig over at blive narret fra morgen til aften af reklamer og sådan noget. Ja. Så de begynder ligesom at have næse for the real deal. Ja. Så der er sådan rigtig mange ting, der ændrer sig lige nu. Og der siger jeg, det har kvinderne haft fornemmelse. Hvis du spørger en kvinde, hvis du virkelig får hende til at bruge sin feminine kraft, så kan hun fortælle det her på 5 minutter, fordi hun har haft sans for det i mange år. Hun har bare ikke turde sige det. Kan mærke, hvad der er rigtigt og forkert. Er det det, du mener? Hun har bare kunnet mærke, altså... Hvad der er ægte. Der er så mange kvinder, der siger til mig, der siger til mig, hold kæft, altså fatter ikke, vi gør det på den der måde. Nå, det er jo fuldstændig åndssvagt. Hvorfor gør vi ikke sådan? Nå, det gør vi, fordi vi skal have det ind i firkant, og vi skal have det til at passe ind. Og de siger, det er jo irrationelt. Der er så mange kvinder, også i det offentlige, og hospitalsvæsenet og sådan noget, og skolevæsenet, som er så udskilt. Ja. Hvor kvinderne, altså der er masser af kvinder, mænd og kvinder med kontakt til deres feminine side, som har masser af gode løsninger, så lyt dog til dem. Ja. Fordi de sidder med løsningerne og kan bidrage med dem, men de tør ikke rigtigt, fordi de bliver ikke rigtigt hørt. Og der siger jeg, det er så jeres eget ansvar. Nu må til lederskab for at sige, hvad I ser. Ja, fordi der kan man starte. Ja, så må du simpelthen, det. Altså det er ikke nyt noget, det er fedt spil. Vi er ved at sætte en gren over, så sidder på, så i gang med dig. Og det er dit ansvar at tage lederskab for at byde ind med det, du ser. Ja, og selvom det kræver enorme ændringer, for det er vel tit sådan, man har det, man tænker, det kan slet ikke lade sig gøre, eller så vil der skulle ændres virkelig store strukturer. Ja. Dybe strukturer. Mange mennesker føler sig magtesløse, men så siger jeg til dem, gå sammen. Mm. Ja. Fordi det, jeg har oplevet også gennem min tid som underviser, det er derfor, jeg ikke laver sådan... Jeg kan godt have enkelt personer i forløb, men jeg synes ikke, det er lige så spændende som at lave en gruppe. Ah. Fordi så får man glæde af den kollektive intelligens. Man får noget synergi der. Ja, fordi så får man masser af... Den enkelte får meget mere power. Ja. Og så bygger man et større kraftfelt, og så kan man flytte noget sammen. Ja. Så... Derfor synes jeg, det giver meget mening, at man går sammen i grupper, og så må man bare være væbnet sig med tålmodighed, fordi store transformationer sker ikke overnight. Nej, nej, nej. Det sker i små, det lille, solide skridt hver dag, og vedholdenheden, der lige pludselig eksploderer i et kvantespring. Har det her at gøre med det, du kalder the fertile void? Jeg kan ikke huske, hvad det er på dansk, du skriver. Det frugtbare tomrum. Sådan. Ja, altså det... Eller hvad er det? Jeg har faktisk lyst til at spørge, hvad det er, og jeg ved ikke, om det har noget med det her at gøre. Nej, men det er en af mine yndlingsudtryk, som jeg bruger for at benævne det, der kan ligne til stillstand. For eksempel, når folk, lad os nu tage det et klassisk eksempel. En person har gået med stress, er brændt ud og går nu i et frygteligt tomrum. Vedkommende ved, jeg kan ikke gå tilbage og gøre, som jeg plejede, fordi det bliver syg af. Vedkommende ved også, jeg kan heller ikke blive ved med at leve i det her, jeg kan ikke blive ved med at leve i det her nedbrud, det gør mig deprimeret. Hvad fanden skal jeg gøre? Og det, jeg siger til folk, det er lige der, ikke? Hvor du har det allermest mest rædselsfuldt, og ligesom tror, at nu er det ude med dig, og nu falder du af jorden om et øjeblik, eller hvor den der følelse af, shit, hvad skal jeg gøre? Jeg kan ikke gå til højre, jeg kan ikke gå til venstre. Det siger jeg inviterer dig til at se, det er det frugtbare tomrum. Tomrum på den måde, at du ikke ved, hvad du skal gøre. Så det er tomt. Det er bare et eksempel på det, ikke? Men det kan komme et eksempel. Men det er også frugtbart på den måde, at det her det er en mulighed for, at altså, der er enormt meget vækstmulighed i det her. Fordi det er her, hvor du kan begynde at åbne op for nogle andre sider af dig selv, og få, at i stilheden kan du høre noget andet, end da du tomtede afsted og larmede for dig selv og for andre. Pludselig kan du høre nogle andre ting, og måske hører du sjælens hvisken om en tredje vej. Du kunne gå. Så det, der ligner krise, og det, der ligner nedbrud, og det, der ligner fiasko, og det, der ligner nederlag og ydmyghed, og noget, vi skal skamme os over, og noget, vi skal fylde skyld over, set med det almindelige samfundsbriller, med yang-brillerne, det er i virkeligheden rigtig frugtbart tomrum for, at noget nyt kan opstå. Og jeg betragter mig selv på nogen måde som en jordmor, for det er frugtbart tomrum. Fordi, hjælper. Ja, fordi det, jeg er god til, det er blandt andet, at
at se potentialet i den forvandling, og så holde visionen for det, som en jordmor, der står og siger, jeg ved, der kommer en baby ud af det. Mm. Just keep breathing. Yeah. Og så skal jeg ligesom hjælpe dig til, hvordan det kan ske, og holde energien for dig, og give dig rygvind til, at det kan ske. Og så er det bare, at der kan komme en fantastisk forvandling ud af det på den anden side, som en blomster, der ligesom folder sig ud, og begynder virkelig at stråle. Så det der tomrum, som folk er bange for, og som ligesom ligner noget møg, set med jangbriller på med traditionelle maskuline paradigme, det er faktisk et utroligt smukt og frugtbart tomrum. Hmm. Og har det så at gøre med, jeg tænkte lidt på det, da du fortalte om din egen rejse, men det her med, at vi er aktive medskaber og selv en del af universet. Er det fordi, så kan vi endelig mærke os selv, når vi trådt ud af hamsterhjulet og finder ind i stilheden, og så finder vi ud af den rigtige vej at gå? Jamen, jeg synes i hvert fald, min egen erfaring er i hvert fald, at I selv den værste krise rummer ind i kinen til en genfødsel, altså døden af noget død rummer kimen til genfødsel. Og det kræver også nogle elementer, at det kræver, at man ikke gør modstand mod det. Det kræver, at man åbner sig i stedet for at lukke. Det kræver, at man vælger at gå op i stedet for ned. Det kræver også nogle bestemte elementer, så det er ikke det nemmeste. Så der er en grund til, at det ikke sådan bare sker altid. Der er utrolig mange mennesker, der oplever krise, som går ned af det og forbliver nede. Men der er en skaberkraft. Ja, altså, og det vil jeg egentlig ønske, man undervist i skolen, at det her, altså, at krise er en naturlig del af livet, og man skal ikke blive skræmt over det, og faktisk selv de værste kriser, og folk er jo virkelig ude for noget, der er, hvor man slet ikke kan forstå, at mennesker kan holde til det, men det kan de faktisk godt. Men jeg tror, vi skal blive bedre til at skabe nogle frugtbare redder, for at de der kriser kan blive til kvantespring. Der er brug for en anden type omsorg og en anden type bevidsthed om lederskab. Og det er derfor, jeg holdt fast i de to ting, det feminine og lederskab, fordi det feminine er omsorgsfuldt, og det feminine er fleksibelt, og det er omstillingsdygtigt, og det er kreativt, og det er frugtbart, og det er, altså, det kan en hel masse, og sammen med lederskab, så får man både yin og yang. Så man ligesom kan lade noget modne, så der er noget sådan ligesom, altså vande et frø, og lade det modne, og give det stillhed og omsorg, og de betingelser, det har brug for. Og så kan man altså også tage lederskab for, at når frøet er klar, så er det tilbage på banen med 200 km i timen. Og så kan man altså virkelig rykke noget. Og det er det, jeg synes, vi har brug for som samfund. Det er en anden tilgang, så vi kan forvandle den kæmpe krise, vi står i, som ikke bare som Danmark, men som Europa, men som verden, til dybest set står vi lige nu på vippen og skal beslutte, om vi skal gå ned, eller vi skal gå op som fællesskab. Og det, der er meget muligt, det er, at vi går ned, fordi der er så meget krise og så meget forfærdeligt, der sker rundt omkring i verden. Forfærdelige evolutioner, der ligner, at vi faktisk er ved at bryde sammen. Altså at vores børn og børnebørn ikke nødvendigvis, altså måske er der ikke en verden til dem, eller måske en meget, meget forarmet verden med meget, meget forringede vilkår, levevilkår her i det lille smørhul. Forbliver ikke nødvendigvis et smørhul. Det kan være, at det simpelthen er vores storhedstid slut. Romeriet er sluttet, alle store riger er gået ned med tiden, og det kan være, at det er vores endeligt, at Europa bliver randområdet og bliver sådan et turistattraktion for kinesere, der gerne vil se lidt på nogle danskere, der danser folkedans. Ja, ja. Altså, med mindre. Der er bare også den mulighed, at vi siger, at det her er en krise, er en frygtelig ting, at lade gå til spil, og bruger den her krise til at lave et ordentligt kvantespring ind i et nyt paradigme. Og jeg synes, Danmark om nogle lande er en af de allerbedst rustede til det, fordi vi har faktisk meget god sans for balance mellem yin og yang. Vi har ligesom glemt, at det var det, vi var dygtige til. Vi glemte, altså vi var gode til noget, og så blev vi ikke bevidst om, hvorfor er vi gode til det her, hvad er det, vi er gode til. Men det, vi var gode til, var at have balance mellem yin og yang. Have både et kapitalistisk samfund og et omsorgsfuldt samfund. Og det er det, vi skal tilbage til. Men nu bare med de nye metoder, grøn teknologi, bæredygtig vækst, at tænke på en ny måde. Og så kan vi simpelthen
kom tilbage på banen som rollemodel for et nyt lederskab og en ny måde at gøre ting på. Det er det, jeg virkelig, virkelig, virkelig ønsker for Danmark, fordi vi kan hive mange, mange flere med os, hvis vi formår at lave den transformation. Wow. Jamen, det er så smukt. Og ja, vores tid er jo gået. Så jeg vil bare sige, at jeg håber, at alle, der lytter til det her, vil læse Fremtiden er feminin. Fordi det tror jeg på, den er. Så tusind tak, Kirsten Stenberg. Tak, fordi jeg måtte komme. Og til alle jer, der lytter, ønsker jeg virkelig, virkelig medvind med at skabe den transformation i længes efter. Ja, tak til dig. Og husk, at den bedste måde at forudsige fremtiden på, er ved selv at skabe den. Tjek Fremtiden er feminin.dk og lyt lige til det mest rørende sted i bogen, hvis du spørger mig. Fremtiden skabes af de heldigmodige, som tør stå op for deres værdier, og som dermed tramper nye stier, andre siden kan følge. Her er et eksempel fra min egen omgangskreds. Min bror, der på et tidspunkt var højt positioneret i en stor virksomhed i New York, fortalte mig en gang om en episode, hvor hans øverste chef ringede ham op for at forflytte ham til Asien. Det går jo så godt, at vi har tænkt os at få frem dig. Du starter i Hongkong om 2 måneder, sagde The Big Boss. Min bror, hvis kone er professor på et amerikansk eliteuniversitet, svarede, tusind tak, men nej tak. Vi er en dual career family, og jeg må tage hensyn til min kone. Chefen, en Wall Street macho af den gamle skole, formanede. Der kommer en tid i enhver mands karriere, hvor han må vælge mellem karriere og familie. Min bror svarede, det var det, jeg lige gjorde. Der blev tavshed i telefonen et stykke tid, og da jeg mødtes med min bror til middag senere, vidste han ærligt talt ikke, om han var fyret eller forfremmet. Men den pågældende chef fik tilsyneladende respekt for ham. I hvert fald begyndte han jævnligt at henvende sig for at spare om både det ene og det andet, og alt snak om forflytning forstummede. Personligt glemmer jeg aldrig, da min bror nogle år senere fløj til Danmark fra USA i en weekend, kun for at underholde min 6-årige søn, der skulle i kemobehandling for første gang. Han kom til hospitalet direkte fra job i sit fine jakkesæt, lagde jakken på sengen og gav sig til at lave sjov med sin nevø, så både barnet og jeg glemte vores angst for den rædselsfulde situation. Og så vi alle tre fik en uforglemmelig stjernestund. Jeg er så taknemmelig for hans valg, for chancen kom aldrig igen. Næste gang vi sås, var til min søns begravelse få måneder senere. Wow. Fremtiden er feminin. Og jeg håber, at vi høres ved i fremtiden på genhør.